Lego House er den ultimative Lego-oplevelse for mange Lego-fans. Lego-leg er for alle, men for nogle gæster kan det være en smule overvældende at besøge steder som Lego House. Vi ønsker at skabe en oplevelse, der er inkluderende og tilgængelig for alle. Derfor har vi indgået et samarbejde med Culture City om at blive certificeret i sensorisk inklusion. At være Culture City-certificeret betyder, at mindst halvdelen af vores medarbejdere er trænet i at støtte gæster med sensoriske behov, hvilket sikrer, at alle kan nyde Lego-legen på lige fod. Som gæst kan du også låne en Culture City-taske med støjreducerende hovedtelefoner, humørkort samt sjove fidget-legetøj. Culture City-certificeringen er bare et af mange initiativer i Lego House, der skal sikre, at alle føler sig velkomne. Vi er på en rejse og vil blive ved med at udvikle huset til gavn for alle gæster. I 2021 introducerede vi også Sunflower Lanyard-programmet. Det er et særligt signal til gæster og medarbejdere om, at en person, der bærer solsikkesnoren, måske har brug for lidt ekstra plads, tid, tålmodighed eller hjælp. Vi håber, at disse initiativer vil gøre det muligt for endnu flere Lego-fans at opleve magien i Lego House.